Bjælleklang, bjælleklang. Glædelig jul. Glædelig 4. december. Skal vi ikke bare hoppe lige ud i det og se, hvad Jule og Rudolf har bragt i dag? Se, hvad jeg finder her. Nogle super fine gummimagneter. De er som sagt lagt med gummi, så de er dejligt beskyttede. De støder ikke noget, de riser ikke noget. De er gode til vintervejr, men jeg tror også, de er gode til en anden ting. Og jeg har en idé til, hvad vi skal bruge dem til i dag. Så kom med. Jeg sagde, kom med. Der er noget spændende herude. Kom nu med.